Ved du, hvilke konsekvenser rygning har? Ja. Hvilke? Altså, det kan være, man kan både få kræft, og så kan man blive afhængig af det. Og hvis man nu er gravid eller sådan noget, så kan ens børn blive påvirket af det. Man mister meget sit liv af det. Ja, og man kan ikke få kræft af det. Hvorfor tror du, folk starter? Der er nogen, der starter måske, fordi de er stressede, og så synes de, det er afslappende. Og så er der måske nogen, der starter, fordi de synes, det er sejt. Jeg ved ikke lige, hvorfor de der allerførste, der begyndte at ryge, startede, men det kan være, fordi ens mor eller far ryger. Hvad synes du om rygning? Jeg synes ikke, det er specielt godt, men det er ikke noget, jeg vil gøre selv. Kender du nogen, der ryger? Ja. Hvilken følelse oplever du, at det har for dig? Altså, min farmor er ved at dø af kræft på grund af det. Så ikke vildt godt, vel? Jeg synes, at det er sådan på en måde synd, at man er startet, fordi så mister man livet, og det er vel skidt. Det vi så nu vil bevise, det er, hvor meget en cigaret egentlig skader sådan en her. Og det gør vi ved, at røgen for det her løber ned i glasset, og så nikotinen, det løber ind i det her vat. Og det er bare helt almindeligt hvidt vat, og så vil vi se løsningen bag sig. Så det gør vi nu. Og så har man faktisk røget en hel cigaret, og det er, hvor meget luft du får ned i lungerne, eller hvor meget røg du får ned i lungerne. Og hvis man så tager vi det der vat ud bagefter, og så kigger vi lige. Så skal jeg slukke den her. Så gør vi sådan her. Sådan der. Og så tager vi lige vattet ud. Det fik selvfølgelig ikke helt vattet ud. Det her, det er så noget, eller det er sådan, det er den farve, vattet får, og det er kun efter én cigaret. Og det her det er så det bagerste af vattet, så det vil sige, det forreste det er lidt mere Ja, det var egentlig vores projekt. Det er sådan, her, det er hvor meget røg man får ind, og så hvor meget nikotin du får ned i lungerne.